Venner, det er den helt store dag på året i dag. Den helt store. Det er nemlig min fødselsdag. Så ja, men faktisk, så har jeg været lidt græsen i år, angående gaveidéer. Jeg ved ikke hvorfor. Men ja, der er faktisk kun én ting, jeg ønsker mig. Eller to. Det ene er, at I skal gå ned og like og subscribe. Det er faktisk begge dele. Like, subscribe. Det er det eneste, jeg kan ønske mig. Og please hjælp mig, venner. Det vil hjælpe mig godt på vej i mit liv. Eller i hvert fald med kanalen. Vi ses, venner. Tak fordi I så med. Vi ses. Og ja, husk nu at like og subscribe. Sådan der. Out! Yes,